sætning, og jeg vil gerne bevise det ud fra arealer på den her, jeg har lavet her. Arealet for det her kvadrat er A lige med A plus B i anden. Det er lige med A i anden plus B i anden plus C i anden. Nej, plus 2 gange A gange B. Det samme areal kan man skrive på en anden måde, som der er A i lige med 4 gange A gange B divideret i 2 plus C i anden. Det er lige med 2 gange A gange B plus C i anden. Så lægger jeg de her to kvadrater sammen i en ligning, så bliver det A i anden plus B i anden plus 2 gange A gange B er lige med 2 gange A gange B plus C i anden. Så reducerer man de her to, og ud fra den får man A i anden plus B i anden er lige med C i anden. Stop det, mand.